Her har vi et eksempel på, hvordan vi kan bruge Power BI til ressourceallokering, når vi kombinerer det med vores projektstamdata. Jeg har været inde i Glue, som er det program, jeg bruger til at notere alle mine sager, både dem, der er vundet og dem, hvor vi har afgivet tilbud. På alle sager har jeg indtastet noget stamdata om projektets varighed og hvor mange egenproduktionstimer jeg forventer, at vi skal bruge på projektet. Samtidig har jeg angivet vores virksomheds månedlige kapacitet for egen produktion, og via de data kan jeg så trække den her graf ud, hvor vi i det øverste søjlediagram kan se vores kapacitet i forhold til de opgaver, vi skal udføre. Vi kan se, at vi i 2024 har ordrebogen godt fyldt op, og der er endda visse tidspunkter, hvor vi kapacitetsmæssigt nok ikke kan følge med, og her kunne det tyde på, at vi skal ind og supplere vores egen produktion med underentreprenører. Ser vi hen mod 2025, har vi masser af ledig kapacitet, og her skal vi måske ud og opsøge nogle flere projekter. I den her visning tager jeg højde for sandsynligheden for, at vi vinder en sag. Hvis jeg kun vil se sager, som vi har vundet, kan jeg klikke på Vis kun vundne sager, og så ændrer mit overblik sig, fordi vi ikke tager højde for de tilbud, vi har afgivet. I det nederste søjlediagram viser vi så kapaciteten som difference mellem vores kapacitet og den mængde ressourcer, vi forventer, at vi skal gøre brug af.